Så nu duer det igen, og jeg vil ind på lidt flangsmod og se, at jeg kan få det ud og noget. Og noget, ja, noget. Så det er noget af noget. Ja, det er sådan, at det her det er så det største og det bedste video, og jeg sådan her lavet. Og man tror man er, så kommer man herind der og tager det har en bomber i. Så det falder jo lidt, og han er god ud af det igen, så det kan man jo igen. Så viser man alle de ting, der lys, dem burde man kunne putte i. Og nu til det. Det er det. Man kan også få cake, og jeg ved ikke, det er cake i, så og garnet skal gøre det. Og nu ringer min telefon, så kan jeg se det. Så, nu. What did I do that actually? Og så smider vi bomberne på væg. Nu smider vi på stykker af gangen. Den store her, den smider på stykker af gangen. Det elsker jeg det. Det var sådan her. Jeg kan ikke rigtig blande det, så det er jeg ligger i lort, og så kan jeg ligesom jeg har sådan noget hot, så jeg kan gå herind, og så kan jeg health bar, kan jeg fjerne det her for eksempel. Og nu står jeg lige nu igen. Hej. Det var bare en video, hvor der ville lade videre, og så jeg skal starte. Så og vi sidder igen på den gang, jeg bomber i arbejdspladserne. Hvordan kan jeg det? Og jeg skulle have nogle bomber. Og det er en, der er sådan en lejlighed med det. Og hvad fanden det er det, jeg synes. Så lægger det. Må I ikke det der, det er jeres skyld. I kan bare skrive, hvis I vil have nogle kommentarer med det. Hvis I vil have mig til at vise, hvordan der er nogle mod, for eksempel kan man aldrig vide, når det kan være sådan noget. Og det vil jeg glæde at vise jer, men der er nok mange, der har lavet knuder, fordi det er meget derude. Jeg vil så sige, man kan bare gå op i skrivefeltet og skrive bla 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 bla, og så skrive bla bla. Og så gå ned til bla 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 bla. Og ja, det er det. Og så når jeg først har tænkt det her, så er jeg landet. Det er helt forventet, at de kan godt skrive stykker. Nå, jeg skal vise, hvordan man downloader den. Så går herind. Det er min YouTube. Og så går jeg på Skydash. Og så her SKYDAS. Skydash. Jeg siger bare sådan Skydash. SKYDAS. Skydash er Minecraft Installer map and pixel. Hvad fanden er det? And
Farm Survival map på Minecraft, det er min program til. Der er sådan en masse mods og en Google og sådan noget. Ja, så går vi her med, det kan godt være, når I ser videoen her, så er den her ikke mere. Så kan I bare gå ind og skrive herop. P-O-W power P-A-C-H power pack. Den anden, så er den her power pack. Det er noget andet. Ja, det er sygt som bogfart, den har også engang været med mener. Ja, power pack. Mod installer. Og så den her. Så går jeg med download here function shift. Gemmer som og så kommer på skrivebordet. Okay. Ja, og så har jeg den her powerpack med installer. Så trykker jeg på mappen. Og så tager jeg powerpack mod installer. Og så installerer jeg den bare normalt. Og så går den mod has been installed, og så går jeg ind. Og så har jeg faktisk været lidt. Det kan lige selv. Install mod, og så trykker jeg og så spørger han om Minecraft. Spørger de om Minecraft, at vi skal lave en backup. Og det skal jeg trykke nej til. Og så vil den begynde at sige, at vi skal så vil den begynde at sige downloading mod files og alt det der I sikkert kender, og så mod has been installed, og så har jeg på den. Det er meget, meget enkelt at downloade den, og meget, meget enkelt at bruge. Men jeg tror det var det, så vi ses en anden gang. Hej YouTube!